Ja, velkommen til. Jeg skal prøve at vise, hvordan man kan arbejde med Glokster, og hvordan man kan lave en Glokster. Når man har logget ind, man kan enten logge ind med sin Facebook, eller med sin Facebook-profil, eller så kan man lave en profil inde på Glokster. Når man kommer ind, så er det her startsiden, og der kan man vælge mellem forskellige skabeloner til Glokster, som ligger her. Og man kan bladre videre og vælge nogle andre skabeloner. Der er nogle forskellige skabeloner, som man kan vælge, hvis man vil lave en ny Glokster ud for en skabelon. Jeg vil vise, hvordan man kan lave en Glokster helt fra scratch. Der kan man vælge mellem at tage en, der er poster, hvor den er på høj, eller hvad hedder den? Ja, høj, og en, hvor den ligger ned. Vi vælger den, der er høj. Ja, det var så ikke lige det, du skulle sige. Så skal den lige tænke, vores Glokster. Og så ser den sådan her ud, når man kommer ind på Glokster. Helt tom. Det eneste, der står, det er drag and drop. What you want from what tools you want. Det er ikke noget, jeg skal bruge, så det sletter jeg bare ved at trykke på selve ikonet og trykke på den der skraldespand, som er. Til at starte med vil jeg gerne have en... Når man kigger på den her, så bruger man det her værktøj, der ligger heroppe, til at lægge forskellige ting ind. Vi vil gerne starte med at lave en baggrund. Det gør man ved at gå ind i Wall, og så kan man gå ned i Gallery, hvor der så ligger en masse forskellige... Hvis man lige tænker, så er der mange forskellige slags galleries, hvor en masse forskellige billeder til, hvordan man kan bruge en masse forskellige baggrunden. Længere nede kan man også vælge Google eller Picasa, hvis man har nogen liggende på sin egen computer, eller hvis man gerne vil finde noget på Google, så kan man også bare trykke på Google og så søge på Google, og så kan man vælge et billede derinde og lægge ind på. Vi vælger så at tage en her, der er inde i Gallery. Vi tager eksempelvis start, så trykker vi bare på start, og så kommer der alle de forskellige baggrunde, der findes herinde. Vi vælger bare den første her. Det er sådan, ligner sådan et gammelt stykke pap, kan man se. Nu har jeg så valgt baggrunden. Når jeg gerne vil lægge noget mere på, så dobbeltklikker jeg bare. Og så vil jeg for eksempel gerne have lavet en overskrift. Og det kan jeg gøre ved bare at trykke på denne her. Den første, så står der use it. Og så kan man lukke den ned. Vi kan tage den der, bum. Nu har vi så lagt to, vi sletter lige den ene. Så kan vi skrive her. Så trykker man bare på den for at skrive. Man dobbeltklikker faktisk bare på at skrive. Og så skriver man Glokster eksempelvis. Så kan man markere det og lave det større, hvis man gerne vil have det. Det gør man herover. Og så kan man vælge, at farven skal være blå, hvis man har lyst til det. Man kan også gå ind i All Colors og vælge en helt tredje farve herinde. Hvis nu man gerne vil have den her, så trykker man bare Redo, og så er det den her farve, den har fået. Glokster har også mange andre funktioner. Man kan sætte billeder ind, og man kan lægge grafik ind. For eksempel så vil vi gerne have en båd. Vi kan også lægge en... Der er to forskellige pile her. Den ene den er helt stille, og den anden er animated. Vi tager den, der er animated. Så kan I se, hvis vi går ned, at vi har allerede en her. En bil, og vi har en båd. Man laver tingene større ved at trække i den ud siden. Og hvis man gerne vil have den drejet, så drejer man på den der runde pil. Så nu har vi en båd, der er drejet lidt, og så laver vi den lige lidt større. Det her, det var det, jeg trykkede på tidligere, det fjerner vi lige. Så tager vi pilen her, gør den større eksempelvis, og så drejer vi, så det ligner, at den peger ind på Glokster. Det er vigtigt, at vi ser det. Bum. Så gør pilen det. Det er en af de ting, man kan gøre på Glokster. Hvis man gerne vil have lagt et billede ind, skal I se. Så trykker man på Image. Så kan man for eksempel søge ind i Google, hvis vi gerne vil have lagt et billede af en
båd. Nu er vi lige bådtema her. Søg. Så søger man, og så synes vi, at den her er rigtig flot. Den siger så, at den ikke kan komme. Det skulle lidt en alternativ båd. Vi tager lige en anden. Vi tager den her. Use it. Så har vi en bil og en båd. Og den vil vi gerne have gjort mindre eksempelvis. Så har man lagt et billede ind direkte fra Google. Hvis vi gerne vil have lavet noget graphic på, så er der sådan nogle ret sjove, skal vi se, der er her. Sådan nogle sjove ting, som man kan vælge og sige, at vi vil gerne have sådan en her på, så det ligner, at vi har lige sat en clips nedover. Ups. Så må lige dreje den lidt, så det ligner, at vi bare lige har sat en clips. For eksempel, så ser det sådan lidt tjekket ud. Hvis vi gerne vil have lavet en video, så kan man søge, hvis du har videoer på din egen computer, så kan du lægge dem, så er de her. Hvis du gerne vil have YouTube, så søger du, og så siger vi båd. Og så søger vi. Og så kan man jo selvfølgelig have set den inde. Hvis vi tager den her, så kan man se den herovre. Den tager vi. Den ser god ud. Så trykker man faktisk bare på use it. Det er på samme måde, det hele fungerer. Og så ligger den her. Man kan gøre den ligesom alle de andre, større og mindre. Man kan dreje den, ligesom alle de andre. Hvis nu at jeg gerne vil have den til at ligge, hvis nu at den her båd for eksempel, nu kommer den til at ligge indenunder, men hvis nu vil jeg gerne have den til at ligge uden på videoen faktisk, så trykker man på, så kan man trykke heroppe, så kan man se at få den til at ligge udenpå. Det gør man ved at trykke på båden, ligesom vi gjorde før. Hvis jeg vil have den til at ligge indenunder, så trykker jeg på den her, og hvis jeg vil have den til at ligge udenpå, så trykker jeg den her. Hvis jeg vil have den dobbelt, så trykker jeg på den. Nu sletter jeg den igen, det vil vi ikke. Eksempelvis. Man kan også lægge links ind. Det gør man ved at tage et her, som vi gjorde før. Og så tekst. Så kan man gå ind her, hyperlink. Så hvis nu vi har et link, der hedder screencast, det vil vi gerne have lagt ind, så kopierer vi det, lægger det ind her, og så siger vi redo. Og så kan vi skrive her. Screencast. Video. Så skulle det her meget gerne være et link. Det er rigtig nemt at bruge, og det er bare om at prøve sig frem. Hvis man gerne vil arbejde med det her, så er det bare at prøve sig frem. Der er mange forskellige ting, man kan lave herinde. Man kan også lægge lyd ind. Der skal man så have noget selv. Man kan uploade nogle lyde, som der ligger på ens computer. Man kan også lægge andre ting ind. Pages, hvis nu man gerne vil skrive noget, der er lidt længere, så eller lave for eksempel den her, så kan man lave den. Og så er det det, der er baggrunden eksempelvis. Okay? Jeg håber, at det her var en fin introduktion til Glokster, og ellers så kan man læse mere inde på Skolemøder.